i år 19. Jein. Sorry. Kan jeg få stillhed til at tage den intro? Okay. Skal jeg tage den intro nu? I år 1947. 2, 3, nu. Jein, hold din kæft. Okay. I år 1947 styrtede verdens første UFO ned i Roswell, New Mexico. Men trods der var mere end 300 vidner, erklærede militæret det for en luftballon. Hvad er sandheden? Det ved du inden for de næste 10 minutter, for du lytter til Uforklarligt, podcasten om UFO'er og intet andet. Hvad siger du, Mathias? Var det okay til dig, eller hvad? Okay. Altså, det er jo sjældent, jeg speaker gratis. Nå, det er det. Så det er faktisk, I får jo måske en værdi af... Mobile pay. Ja. Mathias, er du okay, eller hvad? Jeg synes, du virker ja, meget... Men, altså, det første emne er... Jeg synes bare, i forhold til sidste episode, der havde vi nogle raseriubrud med Mathias, så jeg har givet ham en... Jeg har givet ham en beroligende pille. Har du givet ham pille? Jeg har givet ham en sane. Jein. Nå. Hvad er det nu, gerne? Jeg har givet ham noget Xanax Proleton, og det er kun 100 milligram, jeg har givet ham, og det skulle ikke... Hvorfor? Ja, fordi du så, hvordan han var i sidste program, han havde angst, der falder. Og du så, hvordan han hissede sig fuldstændig op sidste episode. Jo, men han har et eller andet... Uforklarligt. Vi har Danmarks podcast ja, med... Ja, Mathias, jeg tror bare, du skal lige så slappe lidt af, fordi jeg tror ikke, det går det der. Men jeg tror faktisk, han er en bedre version af sig selv lige nu. Og jeg tror, at vi kan ikke have en podcastvært, der sidder og hisser sig op på den måde. Og det er kun 100 milligram, jeg har givet ham. Og det skulle ikke gøre mere, end han bare lige slapper lidt af. Hør nu, jeg er med. Jeg skal bare lige... skal lige opfange... I det mindste, så er han ikke pisse sur. Okay, men jeg kan faktisk også sige, at jeg også lavet en sang fra sådan. Uforklarlig... hvad var det, jeg skulle læse? Sæt dig nu bare ned. Hvor er min intro? Men jeg har også skrevet... Så jeg starter med... Jeg kan ikke læse det her. Nej, det behøver du ikke. Prøv nu bare lige at slappe lidt af. Lad den nu bare virke, den hvis der. Hvis du nummer et, Roswell. Og så nummer to, New Mexico. Nej, Area 51. Ja. Altså helt ærligt, jeg er ikke tryg ved det, du garanterer på den anden i den pille. Nej, altså det er ikke noget, jeg har købt på apoteket. Nej, det er jo også det, jeg tænker jo. Det er jo der, jeg vil hen. Om jeg køber det af Mohammed, eller om jeg køber det på apoteket, det kan have den samme effekt. Der er stor forskel, Henrik. Det er altså stor forskel. Fordi Mohammed, han har ikke styr på, hvad der er det lort der. Det er sådan noget Mohammed-værk. Vi skal ikke blande religion i det her. Har du det okay, Mathias? Er det okay? Er det godt at lave podcast? UFO, vi har den første... Er du slet ikke sur i dag, Mathias? Nummer et. Jeg gider egentlig ikke snakke om UFO. Hvad så det der gør? Jeg synes, der er noget mere... Mathias, vælter han mikrofonen? Ja, jeg så, du også skrev noget på nettet den anden dag om corona og The Great Reset og så videre. Ja. Du ved jo også godt, jeg er jo normalt ikke enig med dig, men lige her... Ja, jamen det er jo helt vanvittigt, og folk må ikke eje noget nærmest og... Og de må ikke eje jord. Nej, og folk til sidst er blinde over for det her. Folk er blinde. Men noget andet, det er, at man må jo heller ikke eje jord. Hvad du laver, og du skal ikke være, du skal bare være en slave. Så man kan ikke rigtig eje noget særligt, og man skal bare være en slave. Og så er det de rige, der kommer til at eje stort set hele verden. Og de kan jo egentlig gøre med befolkningen, hvad de vil. Aflive de folk, de nu har lyst til. Du skal følge med i vores økonomi. 100% har styr over, hvad du bruger dine penge på. Om du går ned og du får minuspoint, hvis du går ned og køber cigaretter. Ja, og vi skal jo selvfølgelig være nogen, der bare kan betunge sig at blive sprøjtet med, hvad de lige har lyst til at sprøjte os med. Ja. Folk, de kan jo se, hvad der skal ske i fremtiden. Det står jo skrevet ned i. Og de kan se, hvad der er sket også. Det er jo, at folk lige måde deres trygge lille boble af små haver og middelmodig indkomst. Ja. Og så bliver man ligeglad. Og det er det, regeringen har fået os til at blive. Det er ligeglad, så de kan gøre alt bag vores ryg. Ja. Jamen, det er fuldstændig enig. Prøv lige at... Og trække vejret dybt. Jeg skal tåde af. Er du okay? Jeg skal tåde af. Du skal ikke have tåde af nu, Mathias. Nej, vi sidder lov. Vi sidder lov. Mathias. Mathias, sæt dig ned. Mathias, sæt dig ned. Mathias. Han begynder at tage tøjet af nu. Nej, han har bukserne. Nej, Mathias. Jeg står helt nøgen nu. Mathias, fordel.
Nej, Mathias, for det var at løbe han ud i haven. Ej, hvor delt det. Mathias, få det tøj på. Du er helt... Det er jo... Det er jo... Mathias, nej, ikke herovre. Mathias, hvor delt. Du står her nøgen ved mig. Mathias, går du væk? Nu spiller vi lige den sang her, fordi det går helt amok. Så lyt lige til min sang. Vi kan nogen sang nu. En ufo her, en ufo der, de er ude på deres himmelfærd. Når jeg tænker på, at de er her, så kilder det i mine tær. Ufo på himmelen, kom nu ned og vær min mand. For en ufo fra det ydre rum, kunne skabe en masse tummelum. Den dag de kommer og siger hej, så skal de altså møde mig. For jeg er kendt på denne jord. Jeg er en Bertelsen, er mega stor. Ufo på himmelen, midt i stjernevrimmelen. Kom og se hvor fint planet. Vi har masser som I bør få set. For eksempel kan vi se New York eller Ribe, hvor der er en stork. Tullehut, tallej. Nå Henrik, synes du ikke bare, det var en god sang, jeg har lavet der? Prøv at, jeg gider simpelthen ikke have sådan noget pis med. Jeg gider simpelthen ikke have, at dit lort, det skal ødelægge den her podcast. Ej. Jeg kan ikke se, hvad helvede, at sådan noget lisser-pære-pis, det, skal, jo, det laver det i det her program. Det er program. Da pissegodt, men folk kommer i god stemme. Det løfter jo hele podcasten op til nye højder. Prøv at høre, det er skrald og bald musik, og det skal ikke være med. Hvor er Mathias hen forresten? Jamen, han ligger op og sover. Nå. Ja, jeg lagde ham i seng. Jeg tror, det er fint, at han lige får lidt søvn. Nå. Men i forhold til det... Min telefon ringer. Lad os lige se. For helvede. Det er jo slå på tråden, der ringer. Ja, det er jeg. Hej, Ejen. Det er slå på tråden. Nå, halløj med jer fantastiske fryner. Helt enestående. Unikke mennesker. Nej, det var da godt, I ringede. Ja, hvad, vi stopper for i dag. Jamen, skal I have nogle jokes? Jeg slutter lige af med en dejlig... Jamen, prøv lige at stille med Henrik, fordi at det er slå på tråden. Du skal droppe det der. Henrik! Stop! Jeg skal have min telefon!